Hvad, Rasmus, skal du ned og ligge? Nej! Jeg var ikke ligge ned, jeg har oversat fra på yden. Det var det, jeg selv. Jeg er ikke Rasmus! Jeg er så ikke. Skal du ned? Nej! Bare ikke ned med røven. Bare slip dig ned. Sådan! Det bliver godt, Rasmus. Prøv at kigge over. Var det dejligt? Ja, det var det. Hvor meget opret? Rolig, spænd ned og ligge. Ja, det ikke var noget, skal sidde med. Det er ikke noget. Skal der ligge der noget, så? Okay, ja. Du skal kunne over springvandet. Og du skal rulle rundt, Mås. Det skal være rundt. Sæt! Rulle rundt! Ja, gå. Der er med mavebøjninger. Mavebøjninger. Vi skal have nogle mavebøjninger. Ej, han er våd. Nu er det dejligt varmt om fødderne. Ej, prøv at se hans grønne. Okay, nu er Rasmus gerne igen. Det er i orden. Der! Ulel! Nej, ikke noget vigtigt. Ikke noget vigtigt. Så kommer der lige fra en eller anden sokker. Det er rigtig nok, Troels. Nu bliver det varmt. Ja, det er rigtig godt. Nej, det var stiv pæret, Rasmus. Okay. Agneta, Var det en overhovedet? Jeg er så svært. Nej! Muligvis gå tilbage. Der er kun noget tøj på. Er du vej tilbage nu, eller? Er I færdige med bad? Ja. Ja, så synes jeg, vi skal gå tilbage. Må jeg gerne hoppe ud i vandet? Nej, det har jeg ikke. Det er bare at rulle rundt ligesom de andre. Jo, det er ikke. Okay. Du gør ikke. Du gør ikke. Du kan godt. Nej, nu skal vi holde højt. Det er bare roligt. Sådan. Go! Var det godt? Det er godt. Det er nogle lange på, der så. Nå, over and out.